Hos Soro Bilcenter klarer vi autoreparationer og udbedring af skader. Derudover er vi eksperter i montering og reparationer af aircondition og varmere på biler, varebiler og entreprenørmaskiner. Vi har vores egen fuld udrustede servicevogn til reparation og service på aircondition og varmer. Besøg vores hjemmeside og giv os et kald. Du er også meget velkommen til at besøge firmaet og få en snak med os. Vi er altid klar med råd og vejledning.